Thank you. Love you. Thank you. Thank you. First of all, yesterday I was at the home of the Jackson family in Encino, California. I told them that I would be back on Wednesday, but I wanted to be here as the Apollo joins and when many of us in the community in this celebration of Michael Jackson. Because Michael Jackson represents to us something that we understand and understood when the whole world turned on Michael. We never turned on Michael. Someone asked me in the press, why would Harlem turn out in these numbers? When Michael's catalog was being messed with, he came to Harlem. Walked right up to the House of Justice. We stood with him then. We stood with him when an overzealous prosecutor went with him. Now they're trying to interpret Michael to us. But you've got to come from the stage of the Apollo and go all over the world to understand Michael. We understand his journey because we was with him every step of the way. So today, as we celebrate, we're going to hear his music, people will give their flowers, then we will be back 5:26 and call for a moment of silence. 5:26 is the time 5 days ago that he was proclaimed dead. And after that, I will give a eulogy, the first of many that will happen from now throughout until his funeral. Because we want the world to know that here at the Temple of Culture, here where it all began, on this stage, where Sarah Vaughan and Ella Fitzgerald, on this stage, where the best and the baddest, on this stage, where you couldn't fool, there wasn't no rigged voting, wasn't no who could get more people in a cell phone to vote for you. You either had to be good or you wasn't good on this stage. And Michael and his brothers won on this stage, and they went on and they won for us all over the world. Let me say this, and I have more to say tonight, but I want you to know, it always is funny to me when people try and act like we are all the same. We are all of one kind of kindred spirit, but we've got different ways we express ourselves. One way is no better than the other way as long as we're real to each other. And we didn't care who didn't like Michael's style. He was real. Ja, der røg vores signal desværre til Apollo Theater, og det var altså Al Sharpton, borgerrettighedsforgængeren, der holdt tale her. Ja, I sad og rystede på hovedet begge to, Eddie Michel. Hvorfor var det så slemt for dig at høre? Jamen prøv at høre, altså jeg var her også i går, og det var en stor fornøjelse, men det var knap så stor en fornøjelse at se faren Joe Jackson, hvor at baptistpræsten Al Sharpton også var med, og hvor han stod og forsvarede faren, som jo altså havde dummet sig i en grad, som man simpelthen ikke forstår det, ved at stå og promovere sit eget pladeselskab over for verdenspressen, som spørger ham om, hvilke følelser han har omkring sin søn. Så står han og promoverer sin egen business. Og det er den mand, som den her baptistpræst tager i forsvar. Og nu burde han i virkeligheden også skamme sig selv. Altså alt det, han står og lukker ud der, er simpelthen det værste vås. Altså, og det handler kun om én ting. Det handler om selvpromovering. Og Al Sharpton er en figur på den amerikanske borgerretsscene,
som bevarer sig, har haft en betydning og har kæmpet nogle kampe, og har sågar også stillet op til det amerikanske præsidentvalg. Jeg tror, det var i 2004. Var det ikke det, Mads? Jo, han stiller altid op. Han stiller altid op. Og det gør han jo selvfølgelig. Der er han pointe det med at sige, at han stiller altid op. Han stiller altid op, hvor kameraerne er. Han sørger altid for at associere sig selv med hvis vi skal tale om noget, der er sort. Hvis det skal være sort, så stiller Al Sharpton sig frem. Al Sharpton er en mand, som heller ikke går af vejen for at medvirke i spillefilm. Han har blandt andet haft det, der hedder cameo appearances, hvor han altså spiller sig selv. Det har han blandt andet haft i filmen Malcolm X. Han har været med i tv-serier, krimiserier. Han har sågar været med i tv-reklamer også. Al Sharpton er en mand, der står fremme, når kameraerne de er tændt. Og hvis vi lytter lige til på, hvad det var, han sagde, jamen så sagde han ingen verdens ting, altså overhovedet, der kunne bruges til noget som helst. Han burde skamme sig. Altså det er meget enig med Eddie i. Det, der er Al Sharptons figur, er, at han forsøger at gøre sig til talsmand for en gruppe sortes, og gerne så bred en gruppe som muligt. Og traditionelt har sorte som gruppe valgt præster i denne her rolle. Vi kender selvfølgelig allerbedst Martin Luther King, men Al Sharpton er Jesse Jackson. Og Al Sharpton er bestemt ikke nogen Martin Luther King. Og ej heller en Jesse Jackson, skulle man lige sige, fordi Jesse Jackson er jo også talsmand for familien. Og hvis man holder deres to medieperformances op mod, eller hvordan de fører sig over for medierne, så er Jesse Jackson jo meget mere nedtonet og kommer overhovedet ikke... Altså, han holder sig til de klare facts. Han kommenterer enten, hvad der er sket omkring en obduktionsrapport, eller altså, hvad der sker inden for hjemmets fire vægge, eller hvad han opfordrer fans til. Altså, det er lige til sagen. Det her, det handler om alt muligt andet end Michael Jackson. Hvilket forhold havde Al Sharpton til Michael Jackson? Ikke et meget overfladisk forhold. Jeg har aldrig hørt, at de skulle have haft noget forhold. Så har Al Sharpton et forhold til alle sorte berømtheder i USA, som han rejser rundt og ses med og bliver taget billeder af sammen med. Han kan godt lide at fremstå som en, der er sådan en familiefar for alle sorte i USA. Og for Al Sharpton er det meget vigtigt, at racismen i USA fortsætter. For det er det, han lever af. Han lever af, at der er en gruppe mennesker i det amerikanske samfund, om hvem han kan sige, jeg skal passe på jer, jeg skal tale jeres sag, jeg skal promovere et synspunkt, som handler om, at det at være sort og hvid er ikke det samme. Og det, der er det meget specielle for Al Sharpton i det lidt, vi får ham at høre sige her, det er, at han står og siger noget, som Michael Jackson aldrig nogensinde ville have sagt. Nemlig, at Michael Jackson var en sort person, som sorte altid vidste var en af deres. Og det passer simpelthen ikke. Sorte vendte ofte ryggen til ham. Michael Jackson havde mange flere hvide købere, end han havde sorte. Det lyder som om, at Michael Jackson han ville vende sig i graven, hvis han vidste det her. Nu er han så ikke begravet endnu, men jeg tror bare, Michel vil rynke på skulderen over, at nu er der endnu nogen, som... Altså, alle mennesker, vi oplever nu i øjeblikket, stiller sig frem og siger noget om Michael Jackson, skal vi tænke på, har et eller andet formål med det. Desværre, det er sådan, jeg tror det. Hvorfor har man så valgt Al Sharpton, tror du? Det kan kun skyldes, at Michael Jackson har en meget sær familie. At vælge Al Sharpton til at repræsentere Michael Jackson er den sidste person, jeg kunne komme på, skulle repræsentere Michael Jackson. Jeg har svært at forestille mig, at det er Michael Jacksons eget valg. Der kan ikke stå en linje i hans eventuelle testamente om, at jeg vil gerne have, at Al Sharpton holder en tale over min forestående bisættelse osv. Det har jeg svært ved at forestille mig. Det må være faren, der har bestemt det. Tror du også det, Michel? Ja, 100%. Altså, du kan jo se bare den måde, som faren han har ført sig på, med de udtalelser, som han har sagt, som er... Altså som får det til at være, har jo fået det til at vende sig i alle mennesker. Det er jo ligesom om, at nu snakker man så meget om spin, og det at have spindoktorer, eller gøre sig godt over for pressen, og gøre sig godt udadtil. Altså at vælge Al Sharpton, det siger jo netop noget om familiens forfatning. Men det siger jo også noget om, hvilken status Joe Jackson og hvilken magt han stadigvæk har over familien. Altså at det stadigvæk er ham, man lader komme til ord, og at det ikke i virkeligheden er moren Catherine Jackson, som Michael Jackson jo holdt så meget højere
så meget højere, som vi jo også har hørt det nævnt i dag, at der går altså rygter om, at Michael Jackson skulle have udeladt Joe Jackson af testamentet. LaToya Jackson, søsteren, så kan man måske, vi ved ikke, hvor meget sandhed der er i det, men hun har været fremme om, at han har misbrugt hende seksuelt. Han er på alle måder en meget, meget dubiøs person, som har pacet de her børn, og som kun har haft et for øje, det er at profitere på de her børn, fordi han har set talentet. Vi skal lige en tur til New York, til Apollo Theater, hvor vi har Louise Witt nu med inden for dørene. Louise, hvordan ser det ud derinde? Ja, jeg har fået mulighed for at komme indenfor, så I måske kan høre, så er der en medfest i Apollo Theater. Der er en entertainer på scenen, og publikum står alle sammen og klapper og danser. Der er virkelig stemning. Jeg går lige lidt væk, så I kan høre mig bedre. Teater er fyldt med fans. Jeg kan også se, at der er en videoskærm, og det ligner noget socialt teater. Det er en gammeldags teater med guldudsmykning og røde velursæder. Det er meget traditionsrigt. Det har jo ikke 75 års jubilæum i år. Så er der en DJ på scenen, som spiller hits. Og så er det altså fuld gang med at få fansene op af stolene og få dem i gang med at danse og synge. Så Louise, undskyld, jeg afbryder dig. Vores signal røg dengang Al Sharpton var midt i sin tale. Er han nu færdig med sin tale fra scenen? Ja, altså jeg må sige, jeg har først lige fået mulighed for at komme ind til showet nu, så jeg havde heller ikke lejlighed til at se hans tale, men det går jeg stærkt ud fra, at han åbnede arrangementet, og at det så fortsat med underholdning, som er så i gang nu. Hvordan blev hans tale modtaget? Jeg tror ikke, at fansene har haft lejlighed til at tænke så meget endnu, fordi der er fuld gang i showet. De danser og synger og fester dernede for Michael Jackson. Men jeg vil skynde mig at spørge nogle af dem om det, lige så snart de kommer ud, når showet er forbi. Vi vender tilbage til dig om lidt, Louise Witt. Vi skal her i studiet først til Mads Fuglede og Eddie Michel, som stadigvæk er hos mig. Og I havde jo ikke sådan særlig pæne ord til overs for Al Sharpton, borgerrettighedsforkæmperen, som jo altså holdt en mindetale for Michael Jackson for et øjeblik siden. Hvad er det for følelser, han vækker i amerikanerne? Jeg tror, han vækker... Al Sharpton har gjort meget godt i sit liv. Det skal vi huske. Han har mange gange gået forrest for mennesker, der er blevet behandlet rigtig elendigt i det amerikanske system. Især mennesker, der er blevet udsat for overgreb, har han gjort meget for, at deres sag kommer frem i offentlighedens søgelys, at der kommer advokater af en vis kaliber til at forsvare dem osv., og til at føre deres sager. Og det er altid sorte, der er blevet trådt på, han har taget sig af. Men man har altid den her fornemmelse med Al Sharpton, at han gør det ikke på grund af, at ofrene har det svært. Han gør det, fordi Al Sharpton har et sigte med det, han gør. Og det er at promovere brandet Al Sharpton. Ved at være den, der gør sig til talsmænd for alle sorte, så bliver han også til det, amerikanerne kalder for en kingmaker. For man kan ikke politisk i USA blive til noget inden for det demokratiske parti, hvis man ikke har de sorte bag sig. Så stor en del af det demokratiske parti, og derfor behøver Al Sharpton ikke... Alle stiller... Jeg er ofte blevet spurgt, hvorfor i verden stiller Al Sharpton og Jesse Jackson for den sags skyld op til amerikanske præsidentvalg, når de ved, at de ikke har en chance for at blive valgt. Det viser alle meningsmålinger. Men de gør det, fordi at hvis det er dem, der kan placere den sorte stemme, hvis det er dem, der kan være talsmand for en så stor gruppe, der udgør 12% af det amerikanske samfund, jamen så har de en enorm magt derigennem. Og den magt skal man ikke være blind for, at Al Sharpton er uhyggeligt bevidst om nærmest 24 timer i døgnet.